Stærkeste bjørn og de største ørne måtte lade livet for hans skarpe svær og sikre pile. Intet som han havde udset sig som sit bytte, kunne til syne lade nogen slippe. En gang kom han til en konge, der havde 7 smukke unge døtre. Han blev forelsket i dem alle 7, men faderen ville ikke have en omflakkende jæger som svigersøn og afviste Orions bejle. Orion, der ikke er vant til, at nogen bytte gik hans næse forbi, bortførte sig en ung mand i den ene af døtrene. Men kongen satte efter ham med sine mænd, og om morgenen fandt han Orion i skoven sovende. Hej, Birgit. Hej. Nej. Vi kan ligge derude i din gruppe.